Så den. Så er vi på Riker Memorial. Der er to forskellige trams, men der er kun en af dem, der virker nu. Den anden, det virker, når der er nogle udstillinger her på Area 18. Så der er vejen til Riker Memorial Spaceport. Og også det der med, der står vagter rundt omkring, jeg mener. Hej hej. Hvis I har bøder, så er det sådan et sted, jeg ikke kan betale dem. Det håber jeg ikke, I har endnu. Ellers er det i hvert fald, så er I hurtigt ude. Og der er nogle flere terminaler, man kan betale bøder ved. Det, I vil måske meget hurtigt vil opdage, det er de her NPC'er, som I kan se, de opfører sig nogle gange lidt mystisk. De går på nogle mærkelige måder, de render rundt ind igennem hinanden og alle mulige ting. Det, jeg tænker mig at gøre nu, det er, at jeg vil hente alle de her fire starterskibe frem en for en, for at vise jer, hvordan I kommer ind i dem, hvordan I starter dem op, men jeg vil ikke lette med dem. Det er først, når vi kommer til den sidste, Cutlass & Black, jeg rent faktisk vil lette med den, så I kan se, hvordan den virker. Eller hvordan de virker. Men en ting, jeg lige vil gøre, fordi vi skal jo flyve et sted hen, ikke? Det er... Jeg vil lige gå ind og give den et hurtigt drev. Hvis jeg kan, det kan jeg ikke, for jeg har lejet den. Nå. Vi tager min Andromeda i stedet. Den får jeg lige frem. For den har et hurtigt drev. Det kan vi godt. Jeg skal lige se, hvor hurtigt drev Cutlass Black egentlig har. Så vidt jeg husker, har Blacken et fornuftigt drev. Drake Cutlass Black, der var den. Den har Odyssey. Ja, jeg mener, det er et rimelig okay drev, så vi kan faktisk godt tage en tur i den. Men lad os starte med at hive det første skib frem. Og det gør, der var en spiller. De løber altid. Det starter vi med at gå herhen, og så trykker I på F. Og igen, I kan trykke hurtigt F. Eller gå lige væk. Hold F nede, og tryk på Use. Og herinde, der vil jeg forestille mig, at I har et skib. Måske to, men jeg forestiller mig, at der kun er et. Og det vil så enten være en Titan, en Alpha, en Aurora. Jeg kunne ikke finde MR'en, så jeg valgte en IS i stedet at lege den. Men der er heller ikke nogen sådan udsendingsmæssigt rigtig stor forskel på dem. Eller en Cutlass Black. Lad os starte med at hive en Aurora frem og finde ud af, hvordan gør vi det. Som I kan se, så har vi nu skibet placeret i hangar 2, så der skal vi så finde hen. Og jeg ved, det er den her vej. Men igen, når I er på nogle andre steder, hvis I lander på Lawville, eller hvis I lander på New Babbage, så en del af det her, det er altså også prøve at udforske lidt frem til, hvor det er henne. Og hvis det hele det går galt, jamen, så spørg nogen ind i Global Chat, de er som regel altid villige til at hjælpe jer, især når I er nye. Men I skal ind til en elevator, så trykker vi på Call Elevator, og venter på, at den kommer. Og nu kan vi se her, det var hangar 2. Så finder vi hangar 2 og trykker. Og igen, jeg prøver at forklare hen ad vejen, hvad I gør, men det burde efterhånden være klart, at det, jeg gør, det er, at jeg holder F nede og trykker med venstre musknap der, hvor jeg gerne vil trykke. Så det er sådan set egentlig sådan, I skal forstå det hele, det er, at hver gang I gerne vil interagere med en skærm eller et eller andet, så holder I F nede og trykker der, hvor det nu er. Hvis nu jeg gerne vil kalde på elevatoren her, hvis nu jeg kigger den her vej, så kan jeg pege musen herover og trykke alligevel. Her der har vi den så. Aurora. MR'en ser lidt anderledes ud, men ellers er der ikke den vanvittigt store forskel på de to skibe, sådan rent funktionsmæssigt. De kan det samme, de virker på samme måde. Som jeg sagde i den forrige video, så en af fordelene ved Aurora'en frem for Alpha'en, det er, at Aurora MR, den har det her lille mellemrum, eller hvad man nu ellers skal kalde det, hvor man kan placere nogle kasser, som I kan se.
Så sidder der missiler. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om der gør på den. Det burde der gøre, sidde missiler herop. Og så har vi altså to kanoner siddende her. På MR'en, der sidder der Gatlings i stedet for dem her. Og de er altså gimbaled, så de bliver styret automatisk, hvis man gerne vil det. Og som i alle andre tilfælde for at interagere med den her låge her for at komme ind, så holder man F nede. Så kan man vælge at sige open door. Så gør den sådan. Man kan sige open ladder. Så gør den det der. Og til sidst så siger man jo så enter ship. Så ind i skibet. Velkommen til jeres første skib. Her har I en seng. Og jeg tænker, at det virkelig er klaustrofobisk at være herinde. Prøv lige at se, mand. Og man kan faktisk kigge ud. Det vidste jeg faktisk ikke, der var vindue her. Det er lidt cool. Men altså, det er virkelig. Det er altså bare nærmest en kiste, man lægger sig ind i. En lille melo. Igen, for at komme ud, så vælger man så her. Der bliver man altså nødt til at kigge sig lidt omkring. Nogle gange dukker der noget op, hvor man kan trykke på, og den kommer så her. Så jeg siger, get up. Sådan. For at komme ind i skibet, så går I hen til stolen, holder F nede, trykker på enter pilot, ship er set. Nu er der en ting, jeg gerne fortæller om. Nej, den venter jeg med at fortælle om, til vi kommer til Cutlass Blacken. For at starte det her skib op, for at få det i flyveklar tilstand, så trykker I på R en gang. Og det er det. Så kan I se hernede. Her, jeres skjold, I lader op. I har et kort her, så I kan for eksempel gå ind og se på navmail map scale. Åh, det burde man kunne. Men det vil den så åbenbart ikke. Det burde den kunne. Det kan så ikke lige nu. Og så har I simpelthen nogle forskellige MFD'er rundt omkring, som I kan trykke på. Der er nogle forskellige ting, I kan gøre, og alle mulige herlige ting. Det skal vi ikke kigge på nu. Men nu er det her skib altså klar til at flyve. For at slukke for det igen, så kan man trykke på I for at slukke for motorerne. Og trykke på U for at slukke for resten. Og for at komme ud, så holder I, hvis I trykker på Y, sker der ikke rigtig noget. Så skal holde Y nede et lille stykke tid, og så går I ud af skibet. Og det er det samme igen. Exit left. Ja, det vil jeg gerne. Holder F nede. Trykker med venstre musknap. Og så har I altså været inde og se, hvordan I starter Auroraen op. Jeg møder jer igen. Vi mødes op igen ved terminalen, hvor jeg henter en Mustang Alpha frem, så kan vi kigge lidt på den. Ses derop. Okay, som sagt, den næste vi vil hæve frem nu, det er en Mustang Alpha. Trykker på Retrieve. Og det er sørme Hangar 2 igen. Jeg mødes jer nede ved skibet. Det er samme fremgangsmåde. Hen til elevatorerne og trykke, og så er vi der. Og så kigger vi på skibet. Vi ses dernede. Okay, her har vi så Mustang Alpha. Og som I kan se her, den har faktisk et cargo bay, man kan åbne. Men der er noget derinde i forvejen. Så man kan altså ikke putte kasser eller noget som helst derind, desværre. Og det er derfor, at det her skib, det er altså ikke særlig godt til, hvis man gerne vil lave kassemissioner. Hey, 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 hey. Som I kan se, den har to store skyder her foran, og man kan placere nogle flere skyder på vingerne heroppe omkring et eller andet sted. Der kan også sidde nogle missiler, og hvad ved jeg. For at komme ind i selve, tror jeg nok, der kan sidde missiler på, jeg er faktisk ikke sikker. For at komme ind i selve skibet, der går man herhen omkring. Man kan altid se det næsten. Det virker meget, der er lidt anderledes her, ikke? Der er en lidt anderledes farve på metallet her omkring. Så vi trykker på Open Pilot Canopy. Sådan der. Trykker på Open Ladder. Det her, det er kun noget, jeg gør for at vise jer. I behøver ikke gøre det. Lad mig prøve at illustrere. Close. Close.
Hvis jeg bare går hen og siger Interpilot Seat, så gør den selv det hele. Så sidder jeg altså inde i Mustang Alpha'en. Og som I kan se, man kan ikke forvente sit sæde rundt. For der vil i princippet faktisk være plads bagved til kasser, men det kan man altså ikke åbne. Med fremgangsmetoden for at tænde skibet, det er det samme. Tryk på R. R står for Flight Ready. Så det vil sige, at man tænder for alle tingene på én gang. Man kan også gøre det enkeltvis, som jeg viser her. Så først så tænder man for skibssystemerne ved at trykke på U. Og så trykker man på I for at tænde for motorerne. Og den ser altså sådan her ud udefra. Når man tager landingsstellet op, så folder vingerne sig ud. Det er for, at den fylder lidt mindre. De kan godt se, der er i princippet masser af plads til kasser heromme bagved. Man kan bare ikke komme til at putte den derned, desværre. Så det er altså et skib, der kan opgraderes. Det er et okay sejt skib, men det er ikke så altid et som så mange andre. Og igen, jeg bruger F4 for at komme ud og kigge på skibet udefra. Lad os slukke for det. Hold lige ned. Og når jeg er kommet ud, så går jeg hen og henter det næste skib, og så ses vi hernede, når jeg har fundet Pisces. Velkommen tilbage til Hangar 2. Her har vi Anvil CHX Pisces. Det er sjovt nok to fixed våben her. To missiler. Og så er det to gimbaled våben her foran. Jeg forstår ikke rigtig, hvorfor den ene er gimbaled, og hvorfor den anden er fixed. Men det er altså noget, de har valgt. Man kan sagtens sætte gimbals på, og som jeg også har sagt i den forrige video, fordi de begge er størrelse 1, så gør det altså ikke nogen forskel i forhold til, hvilke våben man kan sætte på. Men det, jeg i virkeligheden vil vise med det her skib, det er, hvorfor jeg synes, det her det er det bedste skib, jeg kan forestille mig til de her kassemissioner, de her box missions, man kan lave, leveringsmissioner, som foregår inde i det samme system. Man åbner døren bag til, så der er altså ikke nogen stige eller noget som helst andet. Og så går man altså herind. Og her er der plads til 4 SCUs of cargo. Eller man kan proppe lige så mange små kasser, som man kan forestille sig ind her. Der kan altså være ret så mange. Ligesom med de andre skibe, så er det sådan, at når man sætter sig i sædet her, og trykker på R, så tænder man skibet. Hvis man går ud af sædet igen, mens skibet er tændt, så er der altså lys herinde, så kan man se lidt mere. Og her der er de her to drop seat sæder, hvor man kan sætte nogle venner ned. Hvis man gerne vil have to venner med sig, så kan de altså sidde her. Så det er derfor efter min mening, der minder det lidt om en shuttle fra Star Trek eller sådan noget lignende. Og det er sådan set det, der er ikke så meget mere at fortælle om det her skib. Det er efter min mening et ret alsidigt skib, som man kan lidt af hvert med. Men det er selvfølgelig efter min mening forbeholdt mest, hvis man gerne vil lave box missions. Det er der, jeg synes, det virkelig har sin force. Okay? Jeg vender tilbage til jer, når vi har hentet Avenger Titan herned. Så vi ses hernede igen om lidt. Okay. Her har vi så det sidste skridt i serien af den lineup af skibe, jeg vil kalde starterskibe. Som I kan se, sammenlignet med Aurora MR, eller IS for den sags skyld, og med Mustang Alpha og så videre, så er det her et skib i en helt anden klasse. Faktisk så ligner det ret meget sådan en shuttle, man havde fra amerikanerne, de havde på et tidspunkt. Sådan med lidt forskellige nuancer. Den har en kæmpe kanon siddende herude foran. Det er vist en size 2 eller 3, jeg kan ikke engang huske. Jeg tror, det er en size 2. Og så har den to andre size 1 eller 2, der sidder her, og de er alle sammen gimbaled. Den har 4 missiler.
Og man kan altså opgradere de her våben, hvis man gerne vil have den fixed, så kan man lave dem alle sammen om. Attention all combat pilots and trained cargo retrieval operators. The civilian defense force requires... For at komme ind i skibet, der er der to forskellige måder. Lad os tage den sådan almindelige kampskibsagtige måde at komme ind. Og igen, så kan I se, der står ladder her, og der er sådan en debedut her. Så man trykker her, og så siger man enter ship. Og nu sidder vi simpelthen inde i Avenger Titan. Og igen, for at starte den, trykker vi på R. Sådan. Så har vi startet skibet. Og princippet klar til at flyve. Nu sker der en lidt pudsig ting, som I vil lægge mærke til. Må jeg gerne? Nej. Nej. Hvis jeg trykker på Y nu, eller holder den nede, så kan man forestille sig, at jeg vil gå ud samme vej, som jeg kom ind. Men... det gør jeg altså ikke. Ligesom Aurora MR, så har Avenger Titan en seng. Det har Pisces'en ikke, og det har Alpha'en ikke. Men det har den her altså. Derudover har den her et rimelig fornuftigt stort lastrum. Og som jeg sagde før, der er plads til 8 enheder herinde, så vidt jeg husker. Eller også er det 6. Det er noget i den retning. Man kan naturligvis også komme ud den her vej. Eller ind. Hvilket gør det her skib rigtig alsidigt, både i forhold til, hvordan man kommer ind og ud, men hvor nemt det er også at komme og laste det med kasser, når man gerne vil lave kassemissioner. Men man kan selvfølgelig også komme ud den anden vej. Der skal man bare bruge F-knappen, som jeg vil demonstrere nu. Så jeg sætter mig i sædet. Vender mig rundt. Og så kigger jeg herud til siden, der står der Exit Ship. Hvis jeg trykker på den, så kommer jeg ud den samme vej som før. Men det skal man altså lige være opmærksom på. For hvis man har lastrummet fuld af kasser, altså ikke box missions, men cargo, så kan man altså godt trykke på Y og holde den nede og komme tilbage til sædet. Men man kan ikke komme ud den vej, fordi hele lastrummet det er fyldt op. Så hvis man gerne vil ud af skibet, så er det altså tryk Exit Ship og via stigen. Okay. Det var for så vidt alle starterskibene. Og nu henter jeg så Jokeren frem, som vi også vil bruge til at flyve til Crusader og kigge os lidt omkring, nemlig Cutlass Black. Det er også den, jeg vil bruge til at vise jer, hvordan I letter, hvordan I taler med ATC'en, og hvordan I får lov til alle de her ting, man kan gøre. Fordi selvfølgelig skal vi lave mere end at rende rundt i de her hangarer. Så jeg møder jer i hangaren, når jeg henter Cutlass Black frem. Ses om lidt. Okay, her har vi den så, Cutlass Black. Som I kan se, det er et skib i en helt anden størrelsesorden end de andre. Og det er også et skib i en helt anden prisklasse end de andre. Men stadigvæk, hvis man spørger mig, så er det her skib alle pengene værd. Hvis man selvfølgelig vil putte pengene i det. Det her er en helt anden klasse. Det har flere våben, det har større våben, det har større skjold. Det har større... Powerstation, det har alt, hvad man kan forestille sig. Det er et dropship, det kan være et cargo ship, det kan være et kampskib, det kan være alle mulige ting samlet i et skib. Det betyder selvfølgelig også til sammenligning med for eksempel dedikerede kampskibe eller dedikerede cargo skibe eller lignende, at når det er lidt godt til det hele, så er det ikke super godt til nogle af tingene faktisk. Men lad os kigge lidt nærmere på det. Så først så åbner vi døren herind til. Den første ulempe, jeg personligt synes, der er med Cutlass Black'en her, det er, der kun er én vej ind i det her skib. Der er flere veje ud, men der er egentlig kun én vej ind. Man kan åbne sidedørene her. Mig bekendt, så burde der også være en måde, man kan komme ind på. Men... der er desværre ikke rigtig en stige, så den mulighed har man ikke.
Så vi bliver nødt til at åbne baglugen igen. Det, der adskiller Cutlass Black'en ud over størrelsen, som I kan se, det er lastrummet. Det er meget større end alle de andre. Der er meget, meget, meget mere plads. Man kan fylde det med last, man kan have flere biler herinde. Man kan have relativt store biler kørende herind. Men der er 6 sider her bagved, så man kan bruge det som et dropship, altså et transportskib til tropper. Og de kan åbne de her sidedør og stå og skyde ud. Derudover, så har vi et frontcockpit her. Der er plads til våben. Der er 2 senge. Og der er en turret her, som sidder heroppe med nogle relativt store skyder på. Det er de største, der er på skibet faktisk. Man kan selvfølgelig skifte mod, sådan som man har fikst våben her foran. Det, der er det gode ved Cutlass Black'en, det er, at den kan lidt af det hele. Måden, man kommer til at sidde i skibet på, det er, at det faktisk er lidt interessant. Det er lidt ligesom en kamphelikopter. Der er et K-pilotsæde bagerst, og der er et pilotsæde forrest. På mange kampskibe er det faktisk, eller kamphelikopter, er det faktisk sådan, at piloten sidder bagerst og højst, og K-piloten sidder forrest, eller våbenofficeren, radarofficeren sidder forrest. Men det er det altså ikke i det her tilfælde her. Så vi sætter os i pilotsædet, og så starter vi skibet op. Og igen, som altid, trykker på R. I det her tilfælde, der venter vi en lille smule tid ind til skjoldet, det lige har ladt lidt op. Det kan I se hernede. Det er på 12% eller 14%, og det lader stille og roligt op. Hvis vi har valgt et mål her, når vi kommer til at snakke om for eksempel dusørjermissioner, så kan vi se det her. Her har vi en radar, så vi kan se, at det her, det er det, der er foran os, det er bag ved os, og så videre ved siden af os, og så hele vejen rundt her. Vi har et billede af vores eget skib her, så vi kan se, hvordan det ser ud med vores status på skibet, og vi kan også se skjoldene her. Cutlass Black'en, den kan en lille ting, som I kan se her, motorerne, de vender sådan her. Og der kan man se turreten deroppe på. For at ændre vinklen af motorerne, der skal man trykke på K. Så ændrer de sig. Og det skal man altså være opmærksom på, når man letter med skibet her fra en hangar, der går opad. Så kan det være en god idé at motorerne sådan her. Men eftersom vi kommer til at flyve lige ud, så vender jeg motorerne sådan der. Lige frem. Så trykker vi på vores kommunikationstab. Det var F11. Så trykker vi på venner, friends. Og her der har vi Area 18 Landing Service, og den trykker vi på. Sådan. Og det er vi jo så ikke helt, fordi... Ja, det giver sig selv. Okay. For at styre skibet, der skal man bruge de samme taster. Stort set, som man bevæger sig rundt. Det vil sige W, S, A og D til at bevæge sig frem og tilbage fra side til side. For at rotere skibet, der bruger man Q og E. For at få skibet til at flyve opad, trykker man på mellemrumstasten. Og for at få skibet til at flyve nedad, trykker man på kontroltasten. I det her tilfælde skal vi jo sådan set bare have skibet til at flyve opad, så jeg trykker lige på mellemrumstasten lidt, indtil den er lettet, og så trykker jeg på W for at få det til at flyve fremad. Bevæger musen op for at få det til at flyve opad. Så for at styre skibet rundt, der bruger jeg altså musen til, når jeg bevæger den til side. Jeg har prøvet at spille mange flyvespil, hvor man skal bruge tastatur og mus til at styre skibet. Og jeg har stort set aldrig fundet et flyvespil, hvor det er passende at bruge mus og tastatur. Det er altid sådan en rodebutik af forskellige bevægelser, hvor man lige pludselig fiser rundt. Men her, med den her metode, siger de, de har valgt til Star Citizen, der virker det faktisk ret godt med at flyve med tastatur og mus. Så I skal altså ikke være bange for, hvis I ikke har et joystick-setup, at I overhovedet ikke kan komme til at spille det her spil på en god måde. Det kan man altså godt. Det er ret godt at spille. Det er et af de bedste spil, jeg nogensinde har spillet i forhold til det med at bruge mus og tastatur til at flyve rundt i et skib med.
Derudover så har vi på vores lille musehjul her muligheden for os. Det her det er sådan en begrænsning for, hvor meget power man kan putte i motorerne, hvis I lægger mærke til, jo mere jeg scroller ned, jo mindre kan jeg, jo langsommere kan jeg flyve. Det er en begrænsning på hastigheden. Hvis jeg skruer helt op, nu holder jeg W nede for at flyve fremad. Det vil sige, at jeg kan også flyve til siderne. Det kan I se på det der lille kryds, eller hvad man skal kalde det, der er her. Lige foran, I kan se, det sådan går fra side til side. Jeg kan også rotere skibet rundt om sig selv. Det gør jeg på Q eller på E. Hvis jeg ikke gider sidde og holde W nede hele tiden, og det kan der være rigtig mange gode grunde til, at man ikke gider, så kan man slå cruise control til på C. Det kan I se ved, at der kommer en lille pil nede under den her bar herop, som indikerer max hastighed. Og så kan vi jo se på skibet udefra. I kan se, når jeg bevæger skibet rundt, så følger kanonerne også med rundt. I forhold til det, så er der nogle forskellige muligheder, I kan bruge. Dem skifter I på G. Når I har gimbalt våben på, så kan I gøre sådan her, og det kan I se, når I der, hvor... Kan I se, hvor jeg peger hen med musen? Det er der, hvor den skyder. En anden mulighed, det er at bruge fuldautomatisk, så det her, det er semiautomatisk. I kan simpelthen styre kanonerne rundt ved hjælp af musen. En anden mulighed, det er at trykke en enkelt gang på venstre shift. Så flyver skibet lige ud, men I kan tænke ikke igen. Styre kanonerne rundt, uafhængig af skibet, hvorimod førhen, så kan I se, så følger det med rundt. Jeg har ikke rigtig har fundet brug for det endnu, men det er altså en mulighed, der er. Hvis I gerne vil have fuldautomatisk gimbal slået til, og det gælder altså kun, hvis det er gimbal, ikke hvis det er fixed, så kan I trykke sådan her. Nu peger de lige frem. Nu svarer det til, at de er fixed. Tryk på G en gang til. Og nu har vi altså fuldautomatiseret gimbal på. Det betyder, at når I har valgt et mål her, så skal I have det inden for den her cirkel her. Helt så tæt på den her prik her i midten som muligt. Og så kan I altså ramme. Og det kommer vi til at snakke meget mere om, når vi kommer til at snakke om, hvordan man laver dusør-emissioner, for der skal man jo bruge det her. Okay, nu synes jeg, at vi er kommet langt nok væk fra Akkor. Vi kan jo prøve at kigge lidt tilbage. Og en ting, jeg glemte at fortælle, det er for at løfte landingsstellet op, og det glemte jeg jo selvfølgelig helt, det glemmer jeg faktisk ofte, så trykker man på N. Sådan. Når jeg nu trykker på C for at slå cruise control fra, så vil skibet stoppe. Og det vil det gøre, medmindre man slår noget til, der hedder decoupled mode. Det er ikke sådan noget, jeg vil gå så meget ind i detaljer med nu, men det er sådan set bare en metode, som er mere i overensstemmelse med, hvordan man faktisk rigtig styrer et fly i rummet. Så i coupled mode, der er det sådan, at skibet hele tiden sørger for at styre alle de her thrusters, der sidder rundt omkring. Prøver at få skibet til at pege i den retning, du peger det hen. Så hvis du flyver lige ud, og du prøver at dreje til venstre, så vil motoren altså prøve at presse skibet i den retning. Når du er i decoupled mode, så kan I se nu, den her lille pil her, den indikerer, hvor vi flyver hen. Hvis jeg nu vender skibet rundt, så kan jeg altså se, at det her det er den, hvad kan man sige, den vej, vi flyver væk fra. Så jeg kan altså bevæge skibet rundt i 360 grader hele vejen rundt om sig selv, uden at det stopper skibet op eller ændrer retning. Jeg kan stadig bruge piltasterne, altså jeg kan bruge WASD til at skifte retning, som I kan se, nu flyver jeg lidt til siden. Jeg kan få det til at flyve opad. Jeg kan ændre den nedad. Jeg kan som endt også, hvis jeg ellers skal få den til det, pege den i 90 grader, og så skyde fremad. Og så er den altså kommet til at flyve mere i den her retning. Så det er sådan, som man egentlig rigtig vil flyve et rumfly, men i langt de fleste tilfælde, synes jeg, det er mere behageligt at bruge coupled mode end decoupled. Særligt når jeg flyver med mit joystick, men nogle gange også når man kæmper, kan det faktisk være en fordel at flyve decoupled. Men okay, lad os tage en tur til Crusader med den her Cutlass Black og kigge lidt på månen Deimar
for også at give jer et lille indblik i, hvad det egentlig er, I har i vente i det her spil. Så jeg slår decouple til. Og nu vil skibet igen automatisk forsøge at stoppe, fordi jeg ikke har bedt det om at flyve fremad. Det skibet, det anser mig nu for at gerne vil stoppe, og derfor så bruger det retro-thrusterne til at stoppe skibet op. For at komme til Crusader, trykker vi på F2 for at få vores kort frem. Og Crusader, den er her, så der dobbeltklikker jeg. Og vi vil så gerne en tur til Port Olisar, fordi vi vil gerne lige prøve at vise, hvordan I lander i sådan et skib. Bagefter flyver vi lige en tur til sidst sådan en lille smagsprøve over Damar, men først en tur til Port Olisar. Så nu har jeg valgt Port Olisar her, så trykker jeg på Set Route. Og så kan I se her, først så flyver vi til Crusader, så flyver vi til OM5, og så flyver vi til Port Olisar. Og I kan simpelthen også endda se her, hvor meget brændstof vi vil bruge på turen. Så trykker jeg på F2 igen. For at starte det her quantum-drev, for I kan godt se, nu skal I bare se her. Nu peger vi lige i retning af her. Og så slår vi ellers bare fuld knald til på motorerne. Så vi flyver så hurtigt, som vi overhovedet kan. Med vores hydrogendrev, vores brintdrev. Det er omkring 1100 et eller andet. Sådan, og jeg slår faktisk, vil jeg gerne slå decoupled til nu. Eller fra, faktisk så koblet fra. Nu er den decoupled. Og hvis du så går ind og kigger herinde, så kan I se, at det nok ville tage omkring et halvt år, eller i hvert fald en 30-40 dage, jeg skulle have den her video kørende, før vi når frem til Port Olisar med den her hastighed. Så det dur ikke rigtigt. Decoupled til. Slår hastigheden fra. Heldigvis, så har vi et andet drev i det her skib. Og det er det, jeg snakker om før, det der hedder vores quantum drive. Og på et tidspunkt vil jeg gerne forklare, hvad fysikken bag ved det er, men indtil videre skal jeg sådan set bare være med på. Det er et drev, der får os til at flyve meget, meget, meget hurtigere. Der er to faser i det. Der er et spool up og et kalibrering. Det gør man ved at trykke en enkelt gang på B. Og dreje skibet hen imod den her prik, vores waypoint. Så kan I se, at vi spooler op, øverst op, og i siden kalibrerer vi. Når vi så er klar til at flyve, så holder vi B nede, indtil det går i gang, og det skal I nok finde ud af. Og der er som regel lige lidt lag på min computer i hvert fald. Og værsgo, nu har I simpelthen lært at starte jeres skib i Quantum. Og selvom det her drev, det går meget, meget, meget hurtigere, end hvis vi skulle have taget det med vores almindelige hydrogendrev og vores brintdrev, så tager det altså stadig noget tid. Det er ikke instantant. Det her, det er ikke en loading screen. Og lad mig prøve at illustrere, hvordan det hænger sammen. Går vi ind og kigger på vores kort her. Zoomer ud. Og så kan I se, ifølge kortet, der er vi her. Lige her. Hvis nu det her det havde været en loading screen, så vil den her ikke stoppe, før vi er fremme ved destinationen, fordi det er bare noget billede, den viser, en eller anden animation, den viser, mens den henter Crusader ind, og vi så er parat til at hoppe ud igen. Men det gør den altså ikke. Den henter alt, hvad der er fra der, hvor vi startede Ark Corp i det her tilfælde, frem til Crusader. Det henter den frem løbende. Så hvis jeg holder B nede, så kan jeg altså hoppe ud midt ude i rummet. Sådan. Men ja, det var ikke det, vi ville. Vi ville gerne frem. Så vi starter vores quantum-drive igen. Trykker på B. Får den kalibreret. Jo tættere, hvis jeg flyver den væk, så vil den ikke. Jo tættere jeg kommer på, vil den kalibrere, så går det langsommere. Jo tættere jeg fører den herhen på det her, jo hurtigere vil den kalibrere. Og nu er den klar. Holder jeg B nede. Og så flyver vi. Normalt på mine videoer, så vil jeg klippe den her del ud, fordi den er virkelig ikke særlig interessant. Men jeg tænker, vi måske kan gå ind og kigge lidt på den her turret, der er
som ikke er på nogen af de andre starterskib. Og det er jo selvfølgelig også det, der er med til at gøre det her skib til lidt mere end bare et starterskib. Turreten kan man komme ind i ved at gå tæt nok på sædet, og så sige Enter Turret. Meget passende. Og nu sidder vi altså i turreten, og der gælder samme måde, man kan styre den på. Men man kan selvfølgelig lige gå hen og sige Power On. Sådan. Så kan man stille på sensitivitet, eller man kan skifte firing mode til staggered. Man kan skifte gyro mode. Det vil jeg ikke gøre nu, for hvis jeg gør det, så kan jeg ikke bevæge turreten rundt. Og det gør jeg med musen, som I kan se. Så bevæger den sig rundt, og I kan se kanonerne her. De følger altså det her crosshair, der er herinde i midten. Så det her, det skal I forstå som sådan en slags virtuel joystick, der kan flytte, hvad det hedder, turreten rundt. Hvis jeg tager mit joystick i stedet og bruger, så kan I se, jeg kan stadig flytte den rundt, men nu er der ikke det her virtuel joystick mere. Og det er derfor, jeg foretrækker, uanset om jeg flyver, eller om jeg sidder i en turret, så foretrækker jeg at bruge mit joystick frem for musen, selvom jeg stadig vil holde ved, at det er et af de bedste spil i forhold til at bruge mus og tastatur til at flyve med. Det som den her, nu kan jeg se, hvis jeg så gyro mode til, så kan jeg ikke rigtig flytte den rundt. Og det er fordi, den er på en eller anden sjov façon. Jo, det har de fået rettet. Det var da dejligt. Men normalt, når man gjorde det ind i Quantum, så vil den hele tiden forsøge at tvinge dig tilbage til udgangspunktet. Det som gyro mode den gør, det er, at normalt når I flytter turreten rundt, hvis der sidder en og styrer skibet, så vil turreten ligesom være fastlåst i forhold til skibet. Så det vil sige, hvis jeg peger den her vej, og der så en, der drejer skibet, jamen så vil mit crosshair, det vil følge med. Når jeg så gyro mode til, så er det lidt ligesom, at turreten den er afkoblet fra skibet. Så hvis jeg peger turreten i den her retning, så uanset hvordan piloten nu flyver rundt med skibet, så vil turreten pege i samme retning, medmindre selvfølgelig skibet kommer i vejen, hvis han flyver hen, sådan så skibet, eller hun, flyver hen, sådan så det kommer i vejen for turretens sigtepunkt, så vil den selvfølgelig følge med. Det kan ikke være anderledes. Men det gør det altså noget nemmere at styre turreten uafhængig af skibet. Og det gør også, at efter min mening er Cutlass Blacken til forskel fra de andre skibe et af de første starterskibe, man kommer i nærheden af, i hvert fald som jeg ser det, hvor det rent faktisk er interessant at have en ven med. Altså man kan sagtens tage en ven med i sin Avenger Titan og parkere ham eller hende i sengen og sidde der og vente eller sætte sig ud i lastrummet. Man kan også sagtens have to venner med i Pisces'en, men det eneste, de rigtig kan lave, det er enten at gå frem og tilbage ind i lastrummet, eller også at sidde på de her to dropseat-sæder. Cutlass Blacken, der kan medpassageren, der er plads til tre i princippet, der er faktisk plads til flere. Der er plads til ni, så I kan sætte, man kan sætte seks ude på de her sæder bagude. Det kan være soldater, man gerne vil lande på en planet. Så kan man placere en co-pilot og en pilot foran, og der kan sidde en i turreten. Af en eller anden sjov årsag er der plads til en co-pilot og en pilot og en turret-skyder, men der er kun to senge, men det er vist noget med, at Drake de godt kan lide at spare penge, hvor end de kan, og der har de så åbenbart sparet på den sidste seng. Så det gør altså Cutlass Blacken, den kan rigtig mange ting i forhold til de andre skibe. Man kan godt sige, at Cutlass Blacken et eller andet sted er en slags udvidet udgave af Avenger Titan. Den kan det samme som Titan, den kan bare mere af det, og den kan det lidt bedre. Nu er vi ved at være fremme. Jeg vil foreslå jer til at starte med, når I flyver, det er, at I bare følger waypointsene til der, hvor I havner. Men på et eller andet tidspunkt finder I ud af, at det godt kan være en god ting. Og hoppe ud lidt før. Fordi de her waypoints, de ender altså ekstremt tæt på de her planeter, og det gør, at man altså ikke kan ramme nogle af de andre ting lige så nemt. Nu kan I se her, den vil have, at vi skulle flyve hen til OM5. Hvis jeg nu siger set route igen, så vil vi flyve direkte til Port Olisar. Og det er det samme igen. Tryk på B. Find waypointet. Vi kan se, der er en pil der, så den skal I følge.
Det fik jeg ikke sagt før. Men I kan se, hvis jeg flyver rundt her, så er der den her pil her, I skal flyve hen til. Så der kan I altså se, hvor jeres waypoint er. Vi kan lige rotere lidt. Og så flyver vi. Sådan. Og jeg skruer lidt ned for hastigheden her, sådan deromkring. Og trykker på C. Fordi jeg gider ikke holde dobbelt V nede hele tiden. Jeg bør ikke have så meget hastighed på. For at lande sådan et skib, så skal vi have landingstilladelse. Vi skal have en plads at lande på. Det gør vi altså på nøjagtig samme måde, som når vi lander, når vi letter. Nå, trykker jeg F11. Eller friends, kalder hvad det nu er for en landing service der er. Tryk på F11 igen. Og nu har vi en markør der. I kan se den er der. Det er den vi skal hen til, så nu slår jeg cruise control fra, og skruer jeg lidt ned fra hastigheden, sådan der. Og nu bruger jeg altså W og Q og E til ligesom at placere flyet rigtigt. Igen for at få landingsstellet ned, trykker vi på N. Jeg kan se gear, det begynder at blinke op i head-up-displayet. Og så flyver jeg altså stille og roligt hen til der, hvor vi skal lande. Jeg må indrømme, at jeg faktisk savner lidt at flyve rundt i Cutlass Blacken. Det er et fantastisk dejligt lille skib at flyve rundt i. Der er to måder, jeg kan lande. I kan vælge bare at sige, placere den sådan nogenlunde ligeligt, og så bare tappe kontrolknappen. Hvis jeg holder ned, så siger det bare plang, så crasher I direkte ned. Så derfor så gør det lidt stille og roligt. En anden mulighed, det er at lette og holde enden nede. Og det vil så ikke gøre i det her tilfælde. Det kan godt være, at vi bliver smidt ud af vores skib nu, fordi jeg ikke fik landet ordentligt. Beklager. Men nu er vi altså landet på Port Olisar. Nu må vi se, om vi får lov til at beholde det. Det gør vi nok, skal vi se. Så jeg slukker for motorerne. Og så kan vi gå ud. Kigge os lidt omkring. Og så flyve til Daymar. Så det er altså måden, man lander sådan et skib på. Det er basalt set den samme manøvre, som man gjorde før, bare omvendt. Der er selvfølgelig den lille hage ved det her. Man godt kan risikere, at man skal lande i en hangar. Det er altså lidt besværligt stadigvæk, fordi man ikke rigtig kan se sig omkring. Og ellers så er vi ude af skibet. Og så er der ikke så meget andet at sige, velkommen til Port Olisar. Og i Port Olisar, det er jo ligesom alle andre landingssteder, der kan man gå ind, og man kan købe noget at spise, man kan købe våben, og hvad der nu ellers er derinde. Og så kan man kalde sit skib frem igen. Og tryk på Open Door. Og gå ind. Close. Sæt os i sædet. Enten starte skibet helt op ved at trykke på R, eller også som i det her tilfælde bare starte motorerne op, tryk på I. Så kan I se, så er skibet startet op her og klar til at flyve. Tryk på F2, for vi vil gerne ture til Daymar. Fordi det er efter min mening en af de flotteste planeter, der er i spillet lige PT, eller måner er det faktisk. Så letter vi ved at trykke på hold kontrol nede. Godt give den lidt mere hastighed. Kalder landingsstellet op ved at trykke på N. Og så trykker vi på W for at flyve fremad. B for at spole drevet til at starte quantumdrevet. Og så flyver vi. Thank you.
vi vil gerne herhen, så vi starter koncentreret op igen. I vil finde, at langt de fleste tilfælde, der kommer I til at bruge koncentreret mere end hydrogendrevet til at komme frem og tilbage til de forskellige steder. Det, man kan godt bruge selvfølgelig hydrogendrevet, når man gerne vil ned til et sted på en måne. Men det kommer altså til at tage rigtig lang tid, især hvis man skal om på den anden side. Det gjorde jeg til at starte med, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor det skulle tage mig en halv time bare for at flyve fra den ene ende af en måne til den anden ende af en måne. Det skulle jeg jo så heller ikke. Når den her lille tur, vi tager på nu her, det er simpelthen bare for at give noget eye candy, fordi jeg synes simpelthen, det er... Så en af de fedeste ting ved det her spil, det er altså det, der er, det man kan se. Nu går jeg altså over til at bruge mit HOTAS setup i stedet for musen. Og så kan I simpelthen bare nyde synet af Daymar. Og imens vi flyver herind over overfladen på Daymar, og forhåbentlig ikke flyver ned i overfladen på Daymar, så vil jeg sige, at jeg håber, at I har kunne bruge den her video til noget. Jeg håber, den har kunne give jer et indtryk af, hvordan I skal komme i gang med at spille Star Citizen. Og jeg håber, at I vil være med og kigge på den næste video. Jeg kommer til at snakke lidt om, men så er jeg kommet ind i spillet. Og har lært at flyve, I har lært at lande, I har lært at udforske nogle forskellige ting. Hvad gør I så? Hvad skal I så gøre for at spille? Hvad skal I gøre for at rent faktisk komme nogen vejen i det her spil? I stedet for bare ligesom nu at flyve rundt over overfladen på en måne. Det er det, vi kommer til at kigge på i næste video. Så det kommer altså til at handle om til at starte med. Første video bliver leveringsmissioner, kassemissioner. Hvis der er tid til det, så kommer vi også til at kigge på dusørjære-missioner. Desværre har jeg jo allerede lavet noget inden for dusørjære-området herinde, så jeg kan ikke vise jer præcis, hvordan I kommer til at starte, fordi jeg kan simpelthen ikke komme til at starte forfra. Vores dusørjære-system, det kom ind under det, der hedder Persistence, og det vil sige, at det bliver ført over fra patch til patch, fra udgave til udgave. Men det sidste, vi vil gøre her, det er, at vi lige vil lande og kigge lidt på Daymar. Det er et godt sted, det her. Så vi... Ja, det er jeg godt klar over, lille dame. Jeg er ved at lande. Der er en anden. Slå op for motoren. Ud af sædet. Se lige det her. Det her, det er 110% en af de største årsager til, jeg altid vender tilbage til det her spil. Holder vores lille skib. Det er så overbevisende at spille. Det er så overbevisende at kigge på. Og nu er vi kommet igennem. Jeg tror, det er tredje eller fjerde fase af deres opgraderinger af udseende på de her planeter her. Da jeg startede med at spille det for et år siden, der var det overbevisende at se på. Og nu har vi altså haft fire runder af opdateringer af udseende på de her planeter. Og det er bare blevet bedre og bedre og bedre. Og tro det eller ej, men i næste udgave, 3.13, kommer der dele med en opdatering mere til udseende af de her planeter. Som altid er det sådan, at jeg gerne vil vide, om I fortsat gerne vil have noget Star Citizen-indhold fra mig på dansk. Hvis I gerne vil have det, så giver den en tommelfinger op min video her, og så ved jeg det. Hvis I ikke gider det, hvis I bare fortsat vil have på engelsk, eller overhovedet ikke gider have noget som helst fra mig, så er det jo en tommelfinger ned.
Og hvis I gerne vil vide, hvornår jeg laver nogle nye videoer, laver noget nyt her på min kanal, jamen så subscribe til min kanal, og så får I det automatisk at vide. Men det vigtigste for mig lige nu, det er simpelthen at vide, om I gerne vil have mere indhold på dansk, og det kan jeg kun vide, hvis I fortæller mig det. Jeg håber, vi ses i den næste video, hvor vi som sagt vil kigge på kassemissioner, leveringsmissioner, hvordan I egentlig kommer i gang med at spille spillet, hvordan I kommer i gang med at tjene penge herinde. Fordi ideen er jo ikke bare at lande og lette forskellige steder. Ideen er jo rent faktisk at gøre ting ind i spillet. Jeg håber, vi ses i den næste video. Hej hej.